Det virkede. Han hakkede bremsen i, åbnede døren og så hovedrystende på os, da vi sprang ud og styrtede gennem regnen og mørket. De sad der og røg under stoppestedets halvtag og kiggede bare op, nærmest som om de havde forventet, at vi ville komme løbende tilbage. Nå, så I fortrød alligevel, sagde Liam med et skævt smil. Jeppe rykkede sig en tak for at give plads, men Sille skyndte sig at kile sig ind mellem dem, så jeg blev nødt til at sidde yderst ved siden af Jeppe. Typisk hende. Og typisk mig straks at følge mig forbigået. Jeppe smilede til mig og så på mine bryster, mens han snakkede, sikkert fordi han ikke anede, hvor han ellers skulle kigge hen. Hvad så? Er I våde? Spurgte han. Liam skreg af grin. Solens øverste kant sneg sig akkurat fri af horisonten mod øst. Vi stod midt på broen og stirrede ned i det mørke vand, og jeg tænkte, at hvis vi bare kunne vente, til den var helt oppe i solen, så ville det nok ikke være helt så koldt. Der var stadig ingen trafik på broen, der var kun noget stå. Han tog håndjernene frem. Nogen han engang havde fået i fødselsdagsgave Jeppe, der havde skaffet dem på nettet. De lå stadig i boblekuverten, da Liam fandt dem i bunden af den væltede kommode i gangen hjemme i lejligheden. Så er vi sikre på, at vi ikke bliver væk fra hinanden, sagde han, og så er der ingenting, der kan skille os ad. Fra nu af er det bare dig og mig. Og jeg nikkede og flettede mine fingre ind i hans, da han slog håndjernene om vores håndled. Liam krammede mig igen og sagde, at han ikke havde fortrudt et eneste sekund, vi havde brugt sammen, for det var som om det hele var forbestemt, som i digtet. Vi driver ud mod noget, som vil ske os, og det skal blive dyrt og koste drømme. Vi venter og har vidst det fra vi mødtes, og ord er hverken hårde eller ømme.